Hvor gik du hen? Jeg gik op ad Sølvgade. Ja, nu var den der. Ja. Så måden man sætter håret på, det er først det er meget vigtigt, at man knupper. Der kom så ikke så meget på, men det kan vi lige korte. Man knupper simpelthen det godt ud i håndfladerne. Ja. Så modulerer man det, ligesom man starter fra en side, kører det den vej. Modulerer det ligesom ind. Håret skal helst være tør. I mit tilfælde er det lidt fugtigt, men det er fordi jeg eksperimenterer med fugtighedsgraden. Og der har jeg fundet ud af omkring 11,5 minutter efter du har været i bad, er det en god. Altså der virker det for mig at begynde at putte i. Der er håret ligesom noget, det jeg vil kalde en stabil tørhedsgrad. Så kører man det så fra den ene side over i den anden side, ligesom leger med håret, ligesom fornemmer det, indtil man begynder at få viben, og man kan mærke det trukket godt og grundigt og dybt ind i håret. Ja, så er der ikke lang vej igen. Så har jeg jo lige en hvirvel her, og den må man lige sørge for, der kommer lidt ekstra på, før man går den anden vej igen. Og så er vi faktisk med det, jeg vil sige, parat til at gå ud af døren nærmest. Ja, det var så min fif. Næste gang skal vi se på, hvordan man får fodvorter til at gå op i en højere enhed.